I den novelle her, der hedder Nørreport, og som er skrevet af Katrine Marie Guldager, den skal I jo analysere og arbejde med, og jeg vil i de første 20 linjer her prøve at hjælpe jer lidt på vej, så I bedre kan få fornemmelse af, hvad novellen handler om, og hvad det er, I skal prøve at kigge på. Novellen starter jo på den måde, som vi jo normalt kalder for en medias res. Og det er meget typisk for noveller i 00'erne, og det var det også for noveller i 90'erne. I den her novelle vil I skulle kigge på personerne. I det allerførste ord, der bliver vi præsenteret for en dreng. Han sidder på en stentrappe på Nørreport station. Og i de links, jeg har sendt jer ind på klassebloggen, der vil I kunne undersøge lidt om, hvad Nørreport station er, og hvor det ligger henne. Men altså, der er en dreng. Der er en kvinde. Længere nede bliver vi præsenteret for en venlig mand. Vi får et lille blik på en ældre kvinde. Så inden for de første 20 linjer, der er der 4 personer. Så det fortæller os noget om, at der allerede her foregår nogle flygtige møder. Og det spændende er her, hvor synsvinklen ligger. Det får vi ret hurtigt en fornemmelse af, at det er kvinden her, vi følger. Kvinden passerer drengen ned ad trappen op ad trappen på Nørreport station. Hun slynger et rødt uldtørklæde omkring sig, og hun sender ham et foragteligt blik. Og sådan nogle ord skal I lægge mærke til. Foragteligt blik. Hvad er det, det betyder? Det betyder, at kvinden her i hvert fald ikke tænker noget positivt om drengen. Det er et negativt ladet ord. Og tidligere får vi også at vide, at drengen her, han under alle omstændigheder, så ser han ud af helvede til, og han sveder. Så det er nok kvinden, der tænker sådan om ham. Vi får at vide, at hun har et kort øjeblik, hvor hun har øjenkontakt med drengen. Eller måske noget helt andet. Det har hun svært ved at afgøre. Men hun kommer til at bøje sig lidt frem. Hun tager på sine briller. Hun bøjer sig for at samle dem op. Og så, i det hun gør det, så træder hun på brillerne. Så kommer der en venlig mand og samler dem op for hende. Sker der mere der? Nej, det gør der ikke. Hun går videre. Skal vi hæfte os ved det? Ja. Hvorfor? Hvorfor er det, hun ikke siger tak? Hvorfor er det, de ikke taler sammen? I skal hele tiden stille jer selv undrende spørgsmål. Når hun nu går videre, hvad er det så, der sker? Jo, ude i fodgængerovergangen, der venter hun jo på grønt lys. Der står hun over for en dame. Det er en dame, der på mange måder ligner hende selv. Hun har et
rødt uldtørklæde på. Og se, det havde kvinden jo også. De strejfer hinanden i fodgængerovergangen. Sker der mere? Nej, det gør der ikke. Der sker ikke mere. På de 20 linjer, der er der en hel del scener. Jeg vil gerne bede jer om at prøve at tælle, hvor mange scener er der egentlig. Hvad sker der i scenerne? Og hvad er det så, der undrer jer? Altså kan vi sige, at der inden for de her første 20 linjer, der er der faktisk foregået rigtig mange ting. Man kan sige, at det der også, hvis I kigger på nogle af de kendetegn, der er omkring noveller fra nullerne, så er det, de vil være bygget op af rigtig mange fragmenter. Og hvad er det så lige, det er? Jo, det er mange dele. Der skal stykkes sammen. Måske kan de det til sidst. Måske kan de stykkes sammen til sidst. Måske kan de ikke. Det er jo det, I skal til at finde ud af, når I nu kommer lidt videre. Det, I også skal kigge på i novellen her, det er sproget. Hvordan er sproget her? Hvis I nu tænker på nogle af de gamle tekster, I har læst, og så denne her, hvad er så forskellen? Er det her et genkendeligt sprog for jer? Prøv at give nogle eksempler. Nu kan I i hvert fald komme i gang. Og I har jo på forrige, det der ligger på klassebloggen, kan I jo gå ind og trykke på linkene, og I kan gå ind og finde en novelleanalyse. Så det drejer sig om nu for jer, det er at komme videre med novellen her. Og I kan jo altid gå tilbage og kigge på, hvilke spørgsmål vi stillede her undervejs.